Velkommen til det nye satireprogram. Bubbers skæbne! I madvarer, at det kan blive for sort til at forstå for de fleste. Programmet vil indeholde sorte klip, et par sjove indslag og et enkelt seriøst. Så læn dig tilbage og nyd programmet. Hallo, velkommen til den russiske tv-køkken. Jeg er Vladimir Ohammer-Boris. Ja. I dag vil vi lave noget russisk specialitet. Snask. Og her I ser ingredienserne. Ymerdrøs. Mælk. A38. Kakaopulver. Fosfor. Nougat. Nu vil vi så begynde med vores dejlige ret. Først, vi tager Kakaopulver. det skal godt med kakao. Husk at kigge på den. De smager meget godt. De kommer fra Garnes skove med små børnearbejder. De giver fint raffineret smag. Så. Mælk. Mere, Vladimir, mere. Sådan. Det er det helt fint, der skal ikke for meget. Hvor meget Nu er det ved at afdetere nu. Så det vil helt fint. Og så det der ymerdrøs. Ymerdrøs, en dejlig ting. Vi laver dansk rugbrød. Lass mal einfach, ja, was ist das? Jeg skal bare sige, Lass mal noch ganz schön. Jamen, jeg er dig. Lass mal noch. Gør det. Rysten godt. Oh. Det er helt fint. Det dufter herligt. Nu er de vigtigste ingredienser til snapsglader. Man kan altid putte lidt ekstra på. Det er forskelligt, hvad man putter i. I dag har vi valgt kokain. Det er en amerikansk tradition, det er rigtig dejligt. Så tager vi afrikansk pulver. Vi får det bare. Rosmarin. Rus. Så, og nu den bare skal røres lidt. Men, vi har snydt lidt. Og nu er vi klar til at drikke. Velbekomme. Velbekomme. Das Vidania.